I denne lektion vil vi definere det bestemte integral. Definitionen for det bestemte integral har vi lige her. Det fortæller os, at integralet fra a til b af f af x dx er lige med grænsetilfældet for n gående mod uendelig, summa f af x stjerne i gange med delta x. Lad os starte med at definere venstresiden af lighedstegnet, altså integralet fra a til b af f af x. Vi har her vores funktion f af x. X-koordinaterne a og b er altså funktionens henholdsvis nedre samt øvre grænse. Venstre side af lighedstegnet angiver altså arealet for området mellem grafen for funktionen og x-aksen for x-værdier fra og med a til og med b. Lad os undersøge højresiden af lighedstegnet. Højresiden fortæller os, at den i grænsetilfældet for n gående mod uendelig er lig med venstre siden af lighedstegnet. Så det er nok en god idé at starte med en lille n-værdi for så herefter at øge den for at se, hvad der så sker. Med andre ord, så starter vi altså med at approximere arealet under grafen. Det gør vi ved at inddele afstanden mellem a og b i n lige store dele, som vi kalder for delta x. Delta x's længde er altså lige med afstanden mellem a og b på x-aksen divideret med n, fordi vi har altså delt intervallets længde i n dele. Lad os som det næste definere punktet her som xi, og punktet her er naturligvis lige med xi minus 1. Herefter vælger vi et punkt i intervallet xi til xi minus 1 og kalder punktet for x stjerne i. Det næste vi gør er at lave et rektangel. Med udgangspunkt i x stjerne i går vi op indtil vi rammer grafen for f af x, og herefter laver vi et rektangel, der dækker intervallet for x stjerne i. Læg nu mærke til, at rektanglets bredde er lig med xi minus xi minus 1. Bredden er med andre ord altså lig med delta x. Rektanglets areal kalder vi for ri. Ri er lig rektanglets bredde delta x gange med rektanglets højde, som altså er lig med f af x stjerne i. Højden f af x stjerne i kommer fra x-værdien x stjerne i sat ind i funktionen, hvor resultatet y er lig med rektanglets højde. Vi har altså, at arealet for rektanglet er højden f af x stjerne i gange med bredden delta x. Vi har her beregnet arealet for den grønne rektangel, og sådan kan vi så blive ved med at approximere området mellem grafen og x-aksen, naturligvis inden for x-værdierne a og b. Vi kan altså nu approximere arealet under grafen ved at lægge arealet af hvert rektangel under grafen sammen. Husk nu, at vi fandt et rektangels areal tidligere til f af a stjerne i, hvor i naturligvis starter med 1 gange med rektanglets bredde delta x, plus f af x stjerne 2 gange med delta x osv. Det kan skrives mere kompakt ved at anvende summategnet. For den bedste approximation skal man altså dele intervallet AB op i flere og flere dele. Det svarer til, at vi øger n. Lad os eksempelvis lade n være lig 2. Vi ser her, at vi får en upræcis approximation af arealet under den røde graf. Øger vi nu n, ser vi, at vi får en bedre approximation af arealet under grafen. Øger vi n igen, ser vi, at vi får en endnu bedre approximation. Og sådan kan vi blive ved. I grænsetilfældet, når n går mod uendelig, så får vi altså beregnet det eksakte areal under grafen. Måden, hvorpå man beregner den eksakte værdi, er ved at integrere f af x med hensyn til x i intervallet a til b. Konkrete eksempler, hvorledes man gør dette, kan man se i de andre lektioner.